Hej Kent. Goddag og velkommen. Velkommen til Mongo TV. Det er Valentines aften, fredag kvart over 11. Jeg har lige været Netto, selv tomme flasker, så det var min romantik for min Valentines aftenromantik. Det var en tur til Netto og sætte flasker. For 22 kroner. Der er lige kommet 1000 kroner på min kaskadis. Jeg var nødt til at overføre 1000 hver. Men jeg betaler så også, har et afdrag for april på restskat. På lidt over 500 kroner. Det betaler jeg så på mandag. Så har jeg også set kun 400 og lidt over 400 kroner tilbage. Så har jeg brugt 56 kroner nu, så det gør jeg så hurtigt med de penge. Og det er altså stadig 14 dage, til der kommer penge. Så 1000 kroner er jeg jo så set allerede brugt, selvom det er jo den over en time siden det kom. Yes, det var det, mit liv er blevet så åndssvagt. Selvom jeg får 1000 kroner fredag aften. For en time siden, så er mine penge jo allerede næsten brugt. Jeg kan ikke engang gå ud og bruge 400-500 kroner på fadøl. Og hvis andre unge mennesker fik 1000 kroner, så tager de jo byen i København. Bruger måske kun 200-300-400 på en aften. Men jeg har ikke så solgt nogle flasker for 22. Og så bare lige for at købe, jeg havde lyst til at købe masse, jeg har ikke gjort det. Jeg havde lyst til at købe kage og masse chips, slik og jeg har det ikke. Men jeg har købt pose chips, det har jeg. Og nu har jeg så bare købt nogle almindelige bolcher, ikke sådan nogle super stærke bolcher. Man kan få sådan en stor pose, blandet bolcher for 16 kroner netto. Det er det mest økonomiske. Så har jeg købt to store bager. Tunsalat og en hønsesalat. Men jeg tænkte på lige at smide en baguette. Vi smider lige en baguette i ovnen og laver en natmad. 180 grader. Jeg har en pose derovre her. Jeg har taget en medisterpølse op i dag. Det er så til lørdag, søndag og mandag. Så i morgen skal jeg skrælle en masse kartofler. Men lad os gemme de her bøjser væk. Jeg kan jo sove nok rigtig sent og vågne klokken 10:30. Men jeg så sætter mit vækkeur igen nu til klokken 9. Det er så 14 dage siden, jeg har været syg over forkølet over 10 dage, så jeg ikke har mit vækkeur sat til. Men nu sætter jeg altså, har sat mit vækkeur til klokken 9 igen. Det er godt nok en meget lille skål her, men jeg har lige fået taget nogle chips. Det er dem her, jeg godt kan lide. Som er dem her sour cream onions. De er faktisk 2 kroner billigere end lille. Sådan en koster 1,95 kroner. De koster faktisk 12 kroner en lille. Så billige chips er altså billigere end Netto. I hvert fald er de der. Så lad os lige få sat den her i ovnen her. Jeg mangler også lidt en et køkkenur, så jeg plejer at regne med, at tage 10 minutter at varme ovnen op. Og så skal den have cirka 10 minutter ved nå, nu mangler jeg et papir. Det må vi ordne. Så skal den have cirka 10 minutter ved 180 grader. Så har den da fået noget i hvert fald. Ja, jeg kan se. Det er da et lidt på nu. Men det er ikke fordi jeg manglede det her hønsesalat, som gjorde ikke. Det er bare lige for at købe noget fornuftigt. Det er noget jeg kan bruge.
Det er noget gris. Så kommer der, jeg har faktisk lige optaget noget video ned fra flaskeautomaten nede i Netto. Men der kommer sådan noget musik. I Netto, der er også musik i flaskeautomaten, så det kan jeg altså ikke gå ind og... Jeg kan ikke gå ind og optage til YouTube og sælge flaskeautomaten, altså musik i flaskeautomaten. Det er copyright musik fra radio. Og det kan man altså ikke optage til YouTube. Man kan ikke tage byen og optage en masse video på YouTube. Hvis du er inde på en bar med meget musik eller på et natklub, så kan man altså ikke bare optage flere timer, hvor man er på natklub. Der er altså copyright for show. Det kan man godt, hvis der ikke er noget musik. Så det skal man lige tænke på. Men så kan man jo rende rundt på gaden og optage, det kan man. Men man kan ikke sidde et sted, der er copyright af musik. Yes. Men det var så min Valentine's aften her. Så jeg har faktisk to videoer. Jeg har en video, jeg vil kalde sælger tomme flasker. Valentines fredag aften klokken C3. Så jeg finder ud af en lang titel, og så laver jeg den her. Så kommer der en min natmad video, når jeg er færdig med det her. Så vil jeg så se bare hoppe i seng. Så jeg har lige været online på min netbank selvfølgelig, og jeg har også været på skat. Mandag morgen blev der overført lidt over 1500. Det er så mit afdrag til restskat for april 2020. Det vil sige, at jeg skal først betale til 1. maj, så det er rigtig godt. Det er nemlig, fordi jeg betaler jo sidste afdrag på det her, på den her 1. maj. Så er det 1. juni, jeg har 600 kroner ekstra. Så mit afdrag til restskat er en lille smule mindre, det der. Så ja, min økonomi er totalt presset nu, så jeg tænkte på, jeg har taget penge til min kassekredit for at betale min restskat fra marts og april også. Så mangler jeg faktisk kun at betale maj, men det kan jeg måske prøve på at gøre, fordi jeg har ikke elregning eller bredbånd her til marts måned. Så jeg skulle have sådan 3.000 kroner måske. Så kunne jeg måske godt lige betale lidt over 500 igen for maj måned, fordi så har jeg sådan set penge fra juni, fordi så får jeg jo 600 ekstra på det her. Så er jeg færdig med 1. maj, jeg er færdig med at betale den, og så har jeg 600 kroner ekstra måned for juni, og så betaler jeg, så mangler jeg 5-6 afdrag i restskat. Så jeg har altså ikke 600 kroner ekstra fra 1. juni, som jeg havde håbet, fordi nu har jeg altså bare noget restskat, jeg skal betale. Men det er sådan 50'er mindre eller sådan noget lignende. En 50'er ekstra har jeg. Og så en gang til vinter, så er jeg jo færdig med at betale mit restskat. Men så har jeg sikkert noget andet, jeg skal betale. Så det er sådan hele tiden, der er ikke rigtig noget, der hjælper mig. Jeg bliver jo så færdig, stille roligt med at betale det gør. Den er så betalt først, jeg mangler tre afdrag. Marts, april, maj. Jeg har tre afdrag mangler. Og så betaler jeg sidste afdrag 1. januar 2021 om snart 10 måneder. Under 10 måneder betaler jeg sidste afdrag på et åndssvagt lån. Yes, nu vil jeg lige tage en pause klokken 11:30. Yes, kort.